Jeg har et ønske om at købe en ny bil. Men hvilken bil synes du egentlig, jeg skal vælge? Jeg er utilfreds med mit arbejde, men jeg ved ikke, om jeg skal sige op, om jeg skal finde på noget andet at lave. Jeg er utilfreds med min partner, og jeg vil måske gå fra hende. Men er det en god idé? For jeg elsker hende jo. Hvad synes du egentlig om min nye t-shirt? Kan jeg godt have den på i dag? Har du også selv svært ved at træffe beslutninger i dit eget liv? Hvis ja, så har du helt sikkert oplevet, at din måske partner gennem længere tid, eller din familie, venner, som overtager magten og bestemmer, hvad det er, du skal gøre, og hvad det er, du ikke skal gøre. Fordi de har en mening. Er det noget, du kan genkende for dit eget liv? Sådan har jeg i hvert fald selv haft det tidligere. Og det gjorde, at jeg blev en bitter og meget negativ mand. Fordi jeg synes, mit liv det afvigede for alt det, som jeg havde forestillet mig. Jeg følte, at jeg skulle leve op til standarder, forventninger, ønsker og drømme, som slet ikke var min egen. I dag så oplever jeg mennesker, som føler frygten for et resultat af at gøre noget andet end det, de plejer. Selvom det er noget af det, de faktisk ønsker og gør i deres liv. Samt at de ikke tror, at de er gode nok til at gøre noget som helst. Listen af eksempler, den er lang, og du har helt sikkert også nogle eksempler, som du selv kan tilføje den her liste. Mennesker, som i længere tid ikke har levet deres eget liv, men andres liv. Jamen, de kan oftest ikke engang huske, hvad det er, de egentlig gerne vil. Altså, hvad de gerne vil bruge deres eget liv på, og hvilke drømme de havde for deres egen fremtid. Frygten for at gøre oprør, undertrykke behovet for at sige fra. Minder det dig om noget?